Well, you can tell everybody. Yeah, you can tell everybody. Go ahead and tell everybody. I'm the man, I'm the man, I'm the man. Yes I am, yes I am, yes I am. I'm the man, I'm the man, I'm the man. Velkommen til Ågård på kanten. I dag der skal vi høre lidt om Akaisk tid. Og i den forbindelse har jeg allieret mig med en græker, som kan fortælle os en masse om det. Hans navn er Gregers Demetrilis. Giv mig en stor hånd. Goddag, Gregers. Tak skal du have. Tak skal du have. I dag der skal vi høre lidt om Akaisk tid. Kan du fortælle mig lidt om, hvad er Akaisk tid egentlig? Jo, men altså, Akaisk tid, det er jo det, vi kender fra det oldgræske. Det er jo fra cirka 700 til 540 Kristi fødsel. Ja. Og hvad kendetegner Akaisk tid? Det, der kendetegner Akaisk tid, det er jo, ja, men vi har jo ikke så mange skrifter. Det er jo egentlig kun kunst og bygninger og vaser og sådan, vi har tilbage. Jeg har hørt noget om, at man kan kende det på nogle statuer. Det kan man netop. Man kan altid kende statuerne, da de har et helt særligt look. Og det er altså noget, de har hentet fra den østlige del af Middelhavet over fra Egypten og Orienten og alt det. Jamen, og det er altså, man kan se de her mandeløjne og det arkaiske smil. Det er meget enkelt. Det er meget enkelt. Jamen, jeg har faktisk allieret mig i dag med en kunstner, som hedder Christopher Columbus. Det der lige sker, det er, at vi har været ude i nogle kontroverser med en rengøringsassistent, der ikke snakker dansk. Men vi har fået en aftale i hus med Christopher Columbus, og det er ham, vi skal ind se lige nu. Man banker ikke på her. Vi kan se her, at et fornyet lokale. Det var nok ikke under de her forhold. De har hugget statuerne. Goddag, Christopher. Goddag. Ditlev Ågård. Vi er kommet her til i dag, og som vi kan se, hvad er det, der ligger her? Det er jo en kurs. Det er jo den mandlige statue, vi har med. Ja, som I måske nok kunne fornemme, havde vi nogle tekniske problemer. Men vi stak tilbage. I kan måske høre, der bliver hugget lidt i baggrunden, og I er garanteret nysgerrige efter, hvad det er. Det er faktisk også Christopher. Hvorfor er det, du står og hakker sådan en flot penis? Ja, den er flot, men den er for lang. Og det betyder, at det kan misforstås det her. Det kan misforstås på den måde, at det kan... Ja, det er fordi, vi er ikke interesseret i, at den skal fremstå homoseksuel. Det er man jo aldrig interesseret i. Selvom man faktisk kan se på den her skulptur, at jeg er ikke færdig med den endnu, som sagt. Den er meget homoseksuel. Og det er jo en klar HH, og det gider vi ikke, det er vi ikke interesseret i. Men så derfor, der står jeg lige nu og prøver at kappe lidt af penis af, hvis man skal sige det sådan. Der er nogle specielle kendetegn i de her statuer. Christopher, hvad er det, der kendetegner de her statuer fra Akaisk tid? Ja, men vi har jo med to forskellige ting at gøre. En kvinde og en mand. Kora, det er den kvindelige skulptur, og den er ikke nøgen. Der kan man allerede der fastslå nu, at det er ikke en Kora, da denne er nøgen. Og en Kurs, den er, det er de begge to, der er venstre ben, det er foran det højre. Jeg har ikke fået lavet den helt færdig nu, men det skulle meget gerne være sådan, det blev. Så for det andet, så er armene meget tæt ind til kroppen, det er jeg blevet færdig med. Pænt flot ind til kroppen. Og så er han nøgen, som sagt. Og ellers så er der jo det arkaiske smil og mandeløjnene, og så er der de lokker her. Ja. Hvad er det med det her arkaiske smil? Ja. Der er jo en lille historie bag det, er der ikke det? Det synes jeg har hørt lidt om. Kan man sige. Det her, det kommer jo fra Egypten jo egentlig. Og man lavede jo det her smil for at få lidt liv ind i skulpturen. Og det arkaiske smil, der er jo nogle eksperter, der mener, at det er lidt anderledes end andres smil. De siger jo, at det arkaiske, det er meget stift, hvilket jeg jo ikke mener. Jeg mener, det er meget livligt. Men der er mange, der mener, at det arkaiske smil, det er meget stift.
Og det er det her også, måske lidt. Men jeg synes, det er flot. Der er også noget med kropsbygning. Det er der. Hvad er det, der kendetegner kropsbygningen hos en arkaisk statue? Ja. Så jeg mener, hvis man kigger lidt på musklerne her, Ja. der kan man se et par flotte skævne. Ja, men Christoffer, det har jo været et vældig hyggeligt besøg. Jo. Jeg vil sige tak, og jeg er blevet meget klogere på de arkaiske statuer, og især på hvorfor at man ikke må have sådan en flot og mandlig penis. Jeg må fortsætte lidt med den her hamrende homoseksuelle skulptur. Men den skal Forresten, et navn til denne statue kunne vel godt være Store T. De kunne det snilt. Men nu tænker vi jo på, at jeg cutter over halvdelen af den der kæmpe penis af, så bliver det jo til nærmere til lille T, kunne man sige. Ja. Det er også Men det var alt for denne gang. Ågaard på kanten. Vi er videre i næste uge med gravide teenager. Tak.